Jeg kunne aldrig drømme om at smide tøjet, for eksempel, og det kan man jo se, at der er flere kvindelige kandidater, der har gjort. Altså, jeg har ikke noget imod at blive fremhævet som kvindelig kandidat, for det er jeg, og der er forskel på mænd og kvinder, og også hvem man stemmer på på den måde. Men jeg kunne aldrig drømme om at fremhæve mig selv på, hvad kan man sige, min krop for eksempel. Det har jeg ikke lyst til.